føler mig egentlig også sulten. Må det ikke snart, der er aftensmad? Bror, hvad skal vi have til aftensmad? Er du sulten, eller hvad? Ja, jeg er rimelig sulten. Vi er snart færdige med mad. Det er godt. Lige om 10 minutter. Ja. Ja. Jamen, hygge dig, knæk, indtil jeg kommer. Tak, i lige måde. Sådan filmer. Hvad skal jeg spise? Hvad vil du, hvis jeg spiser aften? Nå, jeg tror vi skal kyllinger på fritter eller sådan noget. Nå, jeg går ud til mors have, der hun er ved at lave. Hvad skal jeg spise aften? Vi skal lige på fritterknæk. Har jeg puttet den ovnen nu? Nej, det er lige ude køleren. Nå. Og så ser jeg komme i gang. Kom ud og køre ned. Nej, det er lige ude køleren. Det er jo godt musik, du hører sådan. Ja, det er det. Meget klassisk godt musik. Ja, det nyeste. Jeg har lige fundet det. Ja, det er helt super. Ja, og ved du hvad, der er også en 10-timers version af det hele. Den er faktisk rigtig god. Ja, den skal vi høre. Ved du hvad, når du får tid til det, så synes jeg, du skal høre den. Den er rigtig god, og det hele. Vent, det bedste, det kommer lige om lidt. Ja, den er rigtig god. Så skal vi på fritter. Jamen, Det er lige ude køleren, skat. der er jo ikke kylling. Ved du hvad? Prøv lige knæk hen. Kyllinger på fritter lige ud af køleren.